Hej. Vi har valgt vi har journalistik, og vi har valgt artiklen 6/5 først. Artiklen har vi valgt, fordi den har et meget stort blikfang, en catchy overskrift, og så kommer den fra dagen efter mordet, altså dagen, hvorpå Maria Møller bliver fundet myrdet i en masse. Vi vil komme ind på afsender, modtager, genre, nyhedskriterier, emne, fokusområde, komposition, sprog og billedanvendelse, og det sidste vil vi komme ind på en vurdering af artiklen. Først vil vi komme ind på afsender og modtager. Afsenderen er, som man kan se på til venstre, Ekstrabladet, og den er skrevet af, som man kan se hernede, Torsten Roos, Birgitte Wulff og Sanne Rosbæk. Ekstrabladet er en tabloidavis og handler altså derfor mest om underholdning og sensation, som er meget tydeligt i artiklen. Modtagerne er en meget bred modtagervifte dog, eller den mest til pensionister og ældre. Den sociale gruppe for læserne ligger mellem den laveste og den mellemgruppe, og det gør også, at der ikke nødvendigvis at læserne normaltvis ikke har en god uddannelse. Selvom avisen er meget neutral rent politisk, så hælder den dog mest til den venstreorienterede politik. Og den handler meget om sladder og sensation, fordi det er en tabloidavis. Som man kan se her på billedet, så til venstre, der har vi nervemodellen, og der vil det sige, at Ekstrabladet ligger hernede i den rosa del, nede til højre, og det gør, at læserne er meget idealistiske og traditionelle. Og der har vi også puttet blandt andet partiet Dansk Folkeparti og Socialdemokraterne. Over til højre vil Ekstrabladet ligge mellem den moderne, fællesorienterede og fællesskabsorienterede på Gallups kompas. Det vil altså sige mellem den grønne pind her og den røde. Så er det genre, og vi har valgt, at det er en ren nyhed. Og fokuspunktet er mod mordet på Maria. Og artiklen er også meget analyserende omkring drabet. De går meget i detaljerne, men der er endnu ikke drama omkring, hvem morderen er. Og så lever den op til nogle 3 af nyhedskriterierne, og det er væsentligt aktuel og sensation. Men væsentligt det er, at man tæt på modtagerens verden, og det kunne være sket for enhver. Den er aktuel, det er, fordi den er udgivet dagen efter mordet, så det er noget nyt, og det var et stort chok, at hun er død. Og så er det en sensation, fordi det er meget opsigtsvækkende, at hun er blevet fundet, så jeg kan ikke have sagt det. Nyhedsstoffet, det er for indledende, og det indeholder også meget kriminalstof, hvor det bliver meget teknisk dybden med det. Problemstillingen er, at den 20-årige kvinde er fundet dræbt, og hun er fundet i vaskekælder dagen efter nytår tæt på hendes bosted. Og så er der 3 små underoverskrifter, som også viser, at det er meget analyserende. Vinklingen der er meget centralt fokus på uvidstheden omkring, hvad der skete, fra at hun forlod festen til hun blev dræbt i kælderen. Og man eftersøger også vidner på, hvad der er sket. Og udvalgelse af kilder, den primære kilde, det er politiet. Det nævnes ofte, og det kan man også se på vores udklip fra teksten. Og der er mange små detaljer om, hvad der skete og hvad de har fundet. Og supplerende er der også et festdeltagerne fra nytårsfesten, fik en kommentar på, hvad de har oplevet. Yes. Så er det videre komposition. Og artiklen, man kan se, den er meget stor, og den er placeret midt i avisen, da den står heroppe i venstre hjørne, så den er på side 6. Og ja. Og det grunden til, den måske er stor, det kunne blandt andet være, at det er sådan en stor og forfærdelig nyhed, og det er måske noget, der ikke sker så tit her i Danmark. Det her med et mord, ligesom er fundet.
Og det var også i artiklen, der kan man se, at der er overskriften placeret. Den er meget stor og meget fængende, fordi der står 6 mord, der fandt hende først. Og så ved siden af der ses så reportagebilleder, hvor man ser, at livet det ligesom bliver kørt ud i ambulancen. Og så derudover, så er der midt i brødteksten også placeret et privatfoto af hende Maria Møller Christensen, som blev fundet der. Lige der. Og så, ja, som sagt, så er overskriften meget fængende. Også grunden til det der er jo blandt andet også, at det er vidt på sort, og det står virkelig stort. Ja, og så selve det, der står det der 6 måneder 15 først, det har jo også det der sådan lidt, som tidligere sagt, catchy i sig. Ja, og så kommer der intro. Nå ja, og så derunder, der er også små underoverskrifter, underrubrikker, som også altså har det der lidt fængende i sig. Og så på den anden drukfest i improbysen. Det lyder rigtig spændende. Og den ene komposition, det er ligesom, at artiklen er opbygget af den der nyhedstrekant. Og det er jo det her med, den har den der fængslende indledning. Det her 6 måneder bandet først. Hvad der lige skete og sådan. Og så derefter, så er der så kommet sådan det vigtige, og det er jo så her, så bliver det sådan statet, hvad det er, der er sket. Og så kommer den vigtigste faktor, der kommer så lidt omkring hende Maria, og hvordan det ligesom, altså hvad der sådan er sket op til. Og det kommer så også i den her baggrunden. Og så nogle i detaljer, der kommer så blandt andet noget om, at der er beboere, der ligesom har hørt skænderi ud i baghøren. Så der kommer ligesom nogle detaljer efter det. I forhold til avisens anvendelsessprog, så er det sådan meget lidt læsende og ikke så analyseret. Og så er der også meget fortællende, fordi at det er meget baseret på fakta. I avisen, der ja, så kommer op på fakta, men de kommer også med nogle påstande, for eksempel den, som vi ser her, hvor at noget nu var sket før skridt fra den lejlighed, Maria Møller Christensen deler med sin far i familien. Så det er lidt også en påstand, de kom med ud fra de, hvad skal man sige, de informationer, som de har fået. Ja, så dermed er det en påstand, der viser selv på noget. I forhold til de ord, som avisen anvender, så er de sådan meget beskrivende og overdrivende nogle altså sådan holdningsadverbier. For eksempel inferno, som der kommer frem i den her tekst. Og det ligger også meget tryk på nogle ord, for eksempel også teksten, hvor politiet vil under alle omstændigheder meget gerne i kontakt med kvinder. I forhold til metafor og noget bruger avisen ikke, da det er meget baseret på fakta, men der er for eksempel det billede, som der er i avisen af livet af Maria, som godt kan virke på en måde paradoks, at lægge sådan et billede op, når hun vidste, at de er blevet dræbt. Vurdering af den her artikel, den holder sig mest til fakta, og anvender ikke sådan billedsprog noget, eller ord, eller de kommer ikke sådan selv med deres egen holdning. Dog kan det stadig godt være lidt uklædt, fordi man ved ikke, om avisen kan udlade nogle oplysninger. Og da det også er en smule venstreorienteret. Men som sagt, at det faktisk kan også være forlydende. Så det er forlydende avis, men kan godt være sådan en svært i forhold til at sammenligne avisen med anden, så har vi valgt Marias sidste time og en artikel kvinde på 20 år dræbt for seksuel misbrug i her.
i artikel Marias sidste tema, som udgivet af BT, som der er på den her, kommer avisen mere ind på venindernes reaktioner, hvor der blandt andet bliver anvendt billedsprog, som fodtoget og alkohol, og ved at der bliver væk af borgerne i Herning. Så her bruger de mere et billedsprog til at forklare nogle ting, som vores atletik ikke har gjort. I forhold til kvinder på 20 år dræbt og seksuel misbrug i Herning fra Herning Folkeblad, kan man også se, at eller her, der har avisen valgt, og så at det også ligesom er blevet på fakta. Det her er det også valgt at lægge billeder op af Marias liv af Maria. Så der kan man lidt mere sammenligne i forhold til den artikel, vi har valgt. Tak for en